Hej, jeg hedder Martin og er fra freeskiing.dk. Jeg har fået æren af at introducere til den her nye lavinerygsæk fra Mammut. Det er en Mammut Light Protection 30 airbag. Og den har, det vil sige, den har et indbygget airbag-system, hvor hvis du bliver fanget i en lavine, så kan du trække, og så er der en stor pude, der blæser op. Og den store forskel på den her rygsæk og en almindelig ABS-rygsæk, det er, at rygsækken her det har et snowpole-system. Det vil sige, at selve ABS-puden, den ligger, airbagen, den ligger hen over nakken, og så når du trækker den, så beskytter den også dit hoved og nakke i lavinen. Og når du skal trække den, så har du bare håndtaget her, som ligger i dit venstre sådan skulderstrap. Så klikker du den bare ud, og så er du egentlig klar til at trække. Når du pakker den ind, når du ikke vil bruge den, så kan du bare lige pakke den sammen og lægge den tilbage ind. Hernede over ryggen der er der sådan en lille plade, som giver noget ekstra støtte og til når du har en fyldt rygsæk, så det er en rigtig behagelig rygsæk at have på. Og her foran har du har både en rem hen over maven, og så har du selvfølgelig hen over skulderen, og så hen over brystet. Og så samtidig så har du en lille ekstra strap, som du sætter ind mellem benene, sådan så du ikke får rygsækken revet af, når du kommer med i en lavine. Og så her foran, kan du se, der har en masse snore og ting, hvor du kan montere en masse ting uden på skien, eller uden på tasken. Det vil sige, du kan for eksempel montere skiene her i siderne, og der er plads til snowboardet, og skulle du have en isøkse eller andet sejl, så kan du lige have det her i. Og så er der et stort rum her, hvor du kan have ting, der skal være let tilgængeligt. Jeg plejer at have solbriller og noget solcreme, en madpakke heroppe i den her, så man bare lige hurtigt kan hive den ud. Og nu kommer vi så til det spændende. Det var jo 30 liter, så du kan ligesom åbne den sådan her. Så kan du lige komme til tingene i toppen. Og så hvis du vil ned og have fat i alle dine sager, som du har liggende i bunden, så kan du åbne den helt i siden. Og så kan I se, så er der en plads her, hvis du har en camelbag, og den kommer så ud igennem her. Så den kan du sætte ind. Så her foran har du et rum, hvor du kan have din skovl og din sonde, som er jo altså uundværlige værktøjer, når du kører puder. Så er der ellers bare et stort rum, hvor du bare kan lægge en satans masse ting ind. Og det gode ved den her, eller det der adskiller den her fra andre lavinerygsække, det er, at den er vildt let. Andre lavinerygsække kan godt være lidt tunge, og det kan være lidt træls, når du går på en længere tur, så det kan så betyde, at du ikke tager din ABS-rygsæk på. Men den her, den rygsæk vejer ind ved kun 2,1 kilo. Så det er nærmest ikke noget ekstra, du tager med. De har brugt mange kræfter på at hive vægt ud af selve rygsækken. Så det er lavet i super tynde, men stadig holdbare materialer. Så det var Mammut Light Protection Airbag. Den er fed.